Godmorgen. Vi skal over i en park, der lugter rødne æg. Se nogle kilder, tror jeg. Jeg ved ikke helt, hvad der er derovre. Det skulle være meget giftige gasser, der kommer op i de der huller. I kan se, det ryger. Det er fordi... Det er fordi, det regner, at det bobler i vandet. Oj, hvad satan da. Ej, hvor lugter det skidt. Nina, Ida og mig har lige været ude og handle. Så vi lige en lille farmersmarked. Nej, det er fint. Lige kommet tilbage fra en river rafting. Tilbage fra en river rafting med 7 meter vandfald. Og det er vanvittigt. Det bliver pisse sjovt. I morgen skal vi på White Island, som er sådan en måneø, siger de. Vi kører kort over 5, så det er klart tidligst indtil videre. Og vi skal se. Godmorgen. I dag skulle vi have været på White Island, men det blev oplyst, så vi tager ud til sådan noget skyline her, og der er sådan nogle små go-karts og svævebaner og sådan noget mærkeligt stuff. Så det er det, vi er på vej til nu. Det er holdet. Det er holdet. We made it! It's so easy! Der er sådan en pæn god udsigt her. Jeg ved ikke, om I kan se, hvor der er stået mod solen. Så har vi jo lige prøvet luge. Hvad var det? Sådan, det var en lang bane, eller hvad sagde de? Ja, yeah, long track. Long track. Det var sjovt. Virkelig sjovt. Og så der var væltet. Det gjorde ondt. Jeg var heldigvis ude i jorden. Næsten er god. Jeg er glad for den. Ja. Advance. Så er vi klar til zipline. Hæt. Er du klar? Ja, så klar. Ikke til at falde 3 meter, vil jeg sige. Ja.
ramme det der hop der. Nu skal vi op på en eller anden gønge der, man kan komme på 150 km i timen på 2 sekunder. Så er vi klar til noget middagsmad. Pizza. Så er vi klar til mere sjov. Ogo. Ja tak. Så fik vi også lige klaret lidt OK. Det var fandme sjovt. Jeg tror, morgen har givet mig et blåt øje i øjenbryn, det er i hvert fald. Lidt smule og jeg føler ikke, jeg sådan kan se fuldstændig ud af det. Men det var fedt. Det var mega fedt. På turen indtil videre. Huge Oko Sky Spring. Ziplining. Det var vanvittigt. Fed dag. Og senere er der 4 Olympics.